Altså, velkommen til video. I dag vil jeg lave et squishy haul, og ikke tænke på, at jeg bruger min skoletaske og vise den, der er så mange. Sådan, ikke på flexen. Der er ret mange. Vi kan lige få et lille sneaky. Og shout-out til Helena, eller hvordan man siger navnet. Jeg er mega sød. Det var hende, der spurgte, om jeg kunne lave et squishy haul, så det gør jeg selvfølgelig. Ellers lad os bare gå i gang. Jeg starter bare med den største. Den er stor. Det er sådan en banan. Den er mega god, men der er bare mega meget luft i. Men jeg er bange for at poppe det, for jeg er bange for at få luften ud i. Jeg er bange for at poppe den, og det gider jeg ikke gøre med den. Nej, til den næste. Den her købte jeg faktisk på Bornholm i Kids Shop. Jeg var på Bornholm. Jeg fik tidligere strømmevind til at komme over til Bornholm. En lille sød hej. Og det her var min første dumpling. Købte jeg ved Hjallerup Marked. Min mor og morfar gav til mig. En god butter. Ej, den er mega god. Jeg har lige flyttet vinkel. Det her det er en lidt bedre vinkel. Det er virkelig irriterende, fordi at jeg har den her smør. Nej, ost. Og det er selvfølgelig mega godt. Jeg er mega glad for den. Men ja, der er hul. Og så er der sådan puttet nejlerlim. Så fordi der kommer faktisk ikke noget ud, når jeg squisher på det der nejlerlim. My god, guys. Jeg har den her glitter dumplings, som jeg også købte på Bornholm. Men sorry time, bare lige. Jeg fik glitter, og så var ham der ved kassen sådan, alle er glitter. Oh my god, så blev jeg lige så glad, så alle bare glitter. Okay, her der har jeg en vindrue, en ananas og en yndlingsfrugt, en jordbær. Og så har vi de her, så købte den i Tilde-Line. Ej, man kan ikke se noget, men ja. Så købte jeg de her to med den her squishy pizza. Men ja, så købte jeg to. Spørg mig ikke, hvorfor jeg ved ikke. Jeg købte bare to. Og det koster faktisk lidt til min ansigt. Oh my god. Ja, en gul dumpling, og så... Man kan ikke se ansigtet, fordi jeg har bare squishen så meget. Jo, man kan faktisk godt se ansigtet. Det var bare sådan, fik en af dem, jeg fik, tror jeg. Og så den her lille, der også... De var også til det lignende, men ja. De her, det er sådan en blokglas, det er mega sjovt. Det koster 20. Købte jeg også i til det lignende. Altså, det er sådan, hvor alle med squishy til det lignende. Og selvfølgelig. Det der. Nå, min første butter, det købte min mor og morfar til mig. Jeg lavede på markedet. Det er virkelig... Nå, lugten er næsten ved at være væk. Men det er faktisk god. I macaron. Oh my god, se. I MSM i Tandrup. En lille is. Den her sådan fake Shirley Nido. Det var til lidt en, det er sådan fake. Jeg ved hvad jeg snakker om. Chokolade. Også var til lidt en. Ej, helt seriøst. Så kaster jeg med den, og så det regner, og så er der sådan en rød plet på det bord. Ej, der er lige en lang vej. Eller vi faktisk sådan halvvejs. Det er en af mine yndlings. Den her gul dumpling. Den her gul dumpling. 2 gul dumpling og 2 lilla dumplings. Okay, for bare kun de samme dumplings. Okay, den her kan min moster gjorde. En gul dumpling. Også fra MSN, den her sådan en kat, man kan halse i ansigtet. Den er syg. Jeg tror faktisk, den her det er min yndlings. Ej, den er mega god. Ej, for der er aldrig med den. Ret det der på, når du har så mange. No flakes. Ej, det er... Okay, så grunden til, at jeg kalder den Leonard, det er, fordi jeg var på Bornholm, og så købte jeg også den, så jeg havde givet hunden Leonard. Okay, så har vi den her fra BR. Der... Okay, vi ser den her. Ej, det vil jeg have! Der er sådan regnbue over. Eller får den. Det ligner godt, at jeg skal til at være dårligt vejr, men her så har vi 2 butter-hatten. Men så... Ej, okay. Samme dag, som købte den her regnbuen, der købte forældre også den her til mig. Nice. Baked ice cube. Det ser jo mange, der er tilbage. Lidt. Okay. Nu har vi den her. Også for til det lignende den her dumpling, og jeg fik en... den mini fik jeg ligesom den her hej. Hej far. Jeg får lige opdaget, at der er hul. Og det er meningen. Der er Nido. Jeg fik den i Tilene. Ikke for noget, men så tror jeg, de var... Det er sådan rigtige. Altså, det koster 100 kroner. Og så var det de fake. Så der er en gul, sådan turkis, blå og sådan pink. Jeg vil ikke godt kalde den pink, jeg vil kalde den lyserød, fordi det er ikke sådan rigtig meget pink over det der. Ej, den er virkelig let nu. Okay, der er det sådan squishy. Oh my god, den er sådan
Man kan ikke gøre sådan her. Ej, den her købte jeg København. Den her klam, men og så har den her sugar texture, og det er sådan, det købt sådan for nyligt-agtigt, der er en controller. Sugar texture. Og så den sidste, den er også fra MSM i tanken. Men jeg håber, I nød den her video. Og jeg håber, I nød den. Hej hej.